filmer. Okay, her har vi så Nina. Hun er parat til at løbe ind. Sidder det ordentligt? Så skal jeg se. Skal du lige zoome lidt ekstra? Og se alle mine chips i munden til den, eller hvad? Er det derude? Du skal slet ikke spille smart, for jeg har gødt med i dag. Du skal ikke spille smart. Jeg har gødt med i dag, og kan se mig selv samtidig drømme. Der er totalt gang i festen her. Lige Ninas. Kan du se? Hvad? Chips er det her. Hvad havde jeg også spist af den her tallerken? Og der har vi så Maria, vores kamerakvinde. Very, very bad one. Ej, vi fik aldrig sat de der videoer fra. Nej, det er din skyld. Jeg kan ikke. Vi har nudiststrand, og vi har hos ham der skide albaner. Det er for den her, men ja, med ham med skateboardet. Det er jo på min telefon, jeg kan ikke finde ud af at sætte den ind. Kan du finde ud for det? Ja. Ja, det kan. Nå, men på gensyn, peoples. Jeg filmer lidt senere i løbet af. Yes. Adios, amigos. Ciao.